Helt sikkert, helt sikkert. Skal vi ikke bare diskutere Adam, hvilken type dansk går du til? Du lige råbe det. Breakdance! Okay, kom med det beat, mand! Ja. Jo! Adam, please ikke stop. For breakdance, det er hiphop. Det kan vi godt lide. Det får så hatten passer. Det er vi stor fan af som en flok battle rapper. Ja, det er kvalitet, og jeg kan love dig for i fremtiden er der damer i, hvis man kan danse trin. Og det er noget, som folk anerkender. Men selvfølgelig, hvorfor kan du ikke bare få dig nogle breakdance-venner? Yeah, okay, og du skal gentage det, for jeg tænker sikkert, hvem sagde det? Du når sikkert til den der breakdance-finale. Du skal bare få hele vennekredsen til at breakdance. Ja, præcis, manden. Det kan da ikke være helt skalt. Du må da kunne få dine venner til at breakdance. Og helt seriøst, det er ikke for at være tavle. Men hvis du ikke kan få dine venner til at break, så er det pause. Ja, men homie, det er jo ikke noget, han skal blive træt af. For han skal også have masser af tid til at slappe af. Ja. Fandme tag det. Man har masser af ting at lave, når man går i 3. klasse. Yeah, der er ingen problemer. Jeg er sikker på, at du tror, der er en pige, der hedder Eva. Hvis du bliver ved med at lave det der wheelspin. Fordi jeg ved, at til det der er du helt vild. Ja, vi lad os lige komme ind og rappe. Så sagde Flamme, at Adam han lige gik i 3. klasse. Og jeg ved ikke, hvad der sker. Og så sad han selv sådan, nej, det passer altså ikke. Jeg går faktisk i 4. Jeg går faktisk i 4. Så helt seriøst, Flamme, forstår du, hvad der sker? Jo, du siger, han går faktisk i 4. Men det er sommerferie nu, så det gør han ikke mere. Okay, men det synes jeg er vildt interessant. For du går praktisk talt i 5. hvis du er dygtig til dans. Ja, yeah, men du skal lære alle elementer. Jo, det er okay, når man danser breakdance, men også tager en break, bro. Så hvad med, om du bare tager en pause i gang imellem, og så går ned i klubben, og så laver de der mange trin. Ja, du skal mestre alle elementer. Men så skal du bare finde nogle venner, der vil danse med dig. Og nogle kvinder, som der er lækre. Ja, og det er en af hans små pointer. Men du ved godt, at denne her mand, han elsker sgu dans. Kan du også finde ud af at lave den elektriske mand? Hey, lille gut, okay, du er sgu vildt cool. Har du lyst til at lave nogle break moves lige nu? Det vil være fucking interessant. Vis hvad du kan. Hey, hey, vis hvad du kan. Jeg må du fucking lave noget arbejde. Ja, præcis, sandt, det er ikke nogen gåde. Adam, du kan altså ikke bare komme på den der måde og stjæle showet. Nej, han er god, mand. Jeg ved, du skal blive ved med at danse, du skal ikke stoppe. Selvfølgelig skal du blive ved med at danse. Prøv at se, du skal blive ved med at danse, Adam. Let's go. Fantastisk dilemma, fantastisk dans. Giv den lige ekstra op for Adam, mine damer og herrer. Let's go. Kristoffer, jeg er sgu ked af det med den der sofaplads, der er så Adam fra nu af. Sorry. Ja, for filan. Ej, hvor er der god stemning. Jeg tænker, vi simpelthen bare fortsætter i den der debatterende bane, og nu tager vi simpelthen en form for debat. Den